Mit navn det er Sebastian Laurentius. Jeg er spirituel terapeut og hypnotisør. Den 31. maj 2025 kommer jeg til Ravnsborg Sommermarked, og jeg glæder mig ufattelig meget. Jeg skal nemlig afholde et hypnoseshow. Jeg kommer ind omkring, hvad hypnose er for en størrelse, hvad vi kan bruge det til, hvordan det foregår i praksis, fordi er det meget andet end at gå rundt og sige som en kylling, eller have glemt sit eget navn, eller kan man faktisk også bruge det konstruktivt. Jeg kommer også ind omkring, hvordan vi ligesom kan se, at alle i princippet kan komme i hypnosetilstanden, men at der er forskellige stadier af det. Jeg kommer også ind omkring, hvordan hypnose ligesom går ind og påvirker hjernen. Og derudover, så kommer du heller ikke til at gå glip af et fantastisk, sjovt og underholdende hypnoseshow, hvor vi kombinerer de her mere praktiske teknikker, kombineret med noget, et godt grin, kan jeg godt love. Så jeg håber, at du har lyst til at være med, og at vi ses.